jeg synes ikke, det er meget godt, vi har rykket den. Det er meget bedre, det. Det var, at nu er her, i dagen er her. Mm. Fordi det var blevet meget intimt at have den der ude i køkkenet, hvor den stod midt i det hele, og man kunne ikke komme ind i skabene, og opvaskemaskinen kunne ikke åbnes, og det var meget centrum, ikke? Det var lidt besværligt. Ja. Det var der. Og så er det også, og jeg har hygiejnebevis, for den jeg arbejder på Bones. Det er også bare lidt uhygiejnisk at have en gris i køkkenet. Så når den er levende. Ja, det er det. Altså, det og så kan du bare lige bo derovre? Noget lort, det gør ikke noget godt for mad i den. Også, det er meget hyggeligt, fordi man lige sidder lidt hernede. Kom! Nej, nu spiser han. Han spiser. Det skal respektere. Men det er meget bedre, at han står der. Det synes jeg. Den er som skabt til gris, det hjørne der, ikke? Jo. Det er også fint, at vi får vores egne ting tilbage igen. Men det er godt, den har et sted, når den er her. Ja. Ligesom, den hører til. Der er noget hø, den kunne flytte rundt på. Det ville være federe, hvis den kunne være lidt udenfor. Her også. Altså udenfor, altså i luften udenfor? Hvad? Altså udenfor? Ja, altså udenfor. Ja. Altså bare udenfor en gang. Jeg synes, det her det er, en god løsning. Det er fint. Det er fint. Otto! Otto, kom. Kom herhen. Otto! Jeg gider ikke noget, når han spiser. Det er fair nok.